Ja. 3, 2, Jeg skal smøre. 1. 2. Jimmy. Skal. Vi skal gøre det sammen så. Hvordan er det, man slår den? Ja. Jimmy, ændre din Jamen, vi kan jo ikke, så skal vi... Man kan jo ikke free slå, hva'? Jo, kom, er du klar? Ja. Nå, det kan man ikke. Ja. Jo, det kunne man godt. Det kunne man faktisk. The fuck up. Jeg åbner døren for dig, hvis du giver mig $3,000. No, I ain't give you shit. Nu er det jo ikke dig, der har betalt for mine services. Det er ikke meget. Der er noget. Så ligger til venstre. Du tager ham. Hvad mener du? Wow, get out. Get out the car, man. Come on, man. Stop the car, man. Hallo. Jeg får en nyhed. Nej! Some prison, Kirk. Coming prison. Man, if we not responding in 2 minutes, we dead, man. Come pick us up at the prison. Oh, YOLO! I'm coming, bro. Prinsessen som i eventyret, og han forstår det ikke. Han er jo sådan en lækker fyr, han får for lidt. Hey! Man. Jeg tør ikke. 1-10, hvor du skyder den. Okay, 1-10 på, at jeg går ind. Ja, er du klar? Ja. 3, 2, 1, 7. 7. Ej. Ej, hvad? Vi ses. Come on in, man. Nej! Look at this racing car, my nigga. I wanna buy this racing car. Hello, ladies and gentlemen. It is your captain telling on the microphone, Lenny. We will be going out to the sea to drop off the immigrants. Goodbye. Okay, wait. Kom, syng. You don't believe the stories. Yeah! There are lies. Give it to him, homie. Yes, you want to stick Oh, around. this gangster. And you just don't want. If I was your man, maybe you never worked out what I do. Now this nigga Coming crying. back home to you every night. Treat you right. Ja, bare man skal nok få det hele, bro. Er det der Strakish Boys er helt lukket? Det er lidt sådan en slap. Nej! Hvad fuck? Jalla, hvad der fuck er du ikke der? Jo, jeg ved sgu da ikke, man. Jeg har det fucking skidt, man. Er du okay? Nej, jeg synes, I må gå. Angel. Hey, han har våben, Nej! Ned, mand. Giv mig en fjes. Giv mig bly. Nej. Nå. Lad os lande. Lad os lande. Folk de tænker, Preach han prøver rent faktisk at fikse det her lort. Der er ikke nogen, der har brokket sig. Nej, jeg ved ikke, hvad der foregår. Hjælp. Hjælp ham. Hjælp. Flyver ned. Han springer i luften. Chill, man. Hey, give me my car, nigga. What you want? Huh? I got your keys now, by the way. I got your keys, nigga. I got your keys. Hey! Not the whip! Not the whip! No! Oh, shit! Police brutality!
Nej, Dante, please. Dante, please. Dante, please. Det fucking, den er bare for goofer. Er den i løbetid eller sådan noget, eller? Det ved jeg ikke, det er en kvinde. Ja, så... Er den i løbetid eller sådan noget? Kvinde. Ja. Altså, den løber meget, men jeg ved ikke. Så, nej, hvad fuck er den løbetid så? Ja, velkommen til Borders. Ja, kommer efter dig. Bilen er fucking kæmpe. Hvad siger du? Bilen er fucking kæmpe. Ja, din. Det kan man kraftigt godt se. Men den er stadig hurtigt i forhold til min, jo. Det er fordi, jeg lige boostet. Åh, okay. Nu er det klamme med ved det her. Nej. Er det Liam? Er det Liam? Hey! Så lægger du dig af! Det var da dumt gjort! Dit sarte dyr! Færdig! Jeg har ikke gjort noget. Ikke bare lære Du er færdig! Vi knæppede dig! Jeg har ikke gjort noget. Du bare tage slut. Altså selv ham der, så får ham der til at hjælpe dig, bro. Det sejler! Hvad? Nej, vi kører. Altså, I får ham der til at hjælpe dig, bro. Eller hjælp os lige, bro. I need to push your talk off right now. You can hear shit, cause I'm in the booth. Sucking on some loud, I'm puffing and passing, I'm puffing and laughing. I know him there cause it's big as fuck. Yeah, he kidnapped me to get in the studio. Now I'm his little hoe. He gonna I'm about to rape this nigga. No! Hey, please don't rape me. What I do, big black man. Get off my dick if you can now. Rødt kort. Ikke fuck med mig. Ikke fuck med commissioneren, mand. Ikke fuck med commissioneren. Jeg fucker med dig! Ikke fuck med commissioneren. Vil du ikke sælge mig pistoler? Nej. Hvorfor ikke? Fordi nej, altså. Hvorfor? $3 milliarder. Jeg mangler! Undskyldning, den skal komme helt ned på maven af. Ja. For hele mit grocery-område og hele mit drenge af mit browsing, og jeg vil gerne sige fucking undskyld for fucking komme på det fucking røde fucking 3 gange, mand. Og jeg vil gerne sige undskyld for fucking at sige fucking, så fucking. Eastside Baller Gang. Eastside Baller Gang. Eastside Baller Gang. Eastside Baller Gang. Kan du snakke ud? Kom ind mere. Han får for lidt. Han får for lidt. Det er derfor han er sådan. Alt for lidt. Kisse, misse. Alt for meget hånd. Han plejer at få så meget.